Okay. Ja, velkommen i bygning 119. Det her, det er bygningen, hvor vores testlaboratorie er, og vi er nu på vej ind i prøvehallen, hvor de store maskiner er, de store forsøgsopstillinger, for at teste forskellige konstruktioner, konstruktionsdele og materielprøver. Så vi går nu faktisk ind i vores forsøgshalle. Den består af forskellige enheder. Vi har store prøvemaskiner, vi har mindre store prøvemaskiner, og her i starten, når man kommer ind, er den universelle prøvemaskine, som man kalder det, som I bruger senere til at teste de forskellige elementer af vores bjælke. Jeg har snakket om, at vi vil teste vores diagonale elementer på tryk, hvornår begynder de at knække, og hvordan opfører de sig, og vi har de elementer, som er påvirket af træk, som vi også kommer til at teste her i prøvemaskinen. Man kan allerede se de to kæber, som bliver brugt til at spænde vores prøveelementer ind, og så kan vi påføre træk og tryk, alt afhængigt hvad vi har brug for. Vores bjælke bliver testet lidt længere nede. Der har vi en del af vores prøvehallen, hvor vi kan opføre større opstillinger. Vi har nogle elementer her i gulvet, hvor vi kan skrue nogle søjler fast, og med nogle tværsbjælke kan vi bygge alt det, hvad vi har brug for at teste forskellige betonelementer, eller vi har også testet på et tidspunkt elementer af vindmøllevinger til vindenergi. Og det er den opstilling, som vi også bruger, den del til vores bjælkeforsøg. Det her, det er vores forsøgsopstilling. Jeg kommer om lidt til at snakke om de forskellige elementer, men man kan i princip allerede se, det er, hvad det drejer sig om. Vi har her vores hovedbjælke, hvor det hele hviler på. Den hovedbjælke er monteret fast i gulvet, og resten hviler enten på vores hovedbjælke. Her i midten vores står altså hydraulikstempler, som vi bruger til at øge belastning eller påføre belastning på vores bjælke. Og på siden har vi vores to rammer, som danner understøtningspunkter til vores bjælke. Så det er den grove overblik. Alt andet, hydraulikken, kontrolsystem osv. Så gennemgår vi om lidt, trin for trin, for at give jer en overblik over, hvad det nu egentlig er, I skal, og hvordan I gør det, og hvordan de forskellige elementer hænger sammen. Lad os kaste et kort blik på vores forsøgsopstilling og på hovedelementer, som udgør vores forsøgsopstilling. Først og fremmest har vi en stor grundbjælke, en stor fundamentbjælke, en stor ståldrager, som er fastmonteret på betongulvet i vores forsøgshalle. På denne hovedbjælke er alle andre elementer i vores forsøgsopstilling monteret enten fast eller fleksibel. På hver side af vores gitterdrager har vi en understøtningsramme. Denne ramme består igen i forskellige elementer, og den vigtigste element er i princip den tværskårende del, som indeholder understøtningspunktet for vores bjælke. Vi skal huske, at vi i denne opstilling belaster vores konstruktion nedefra, og dermed er vi nødt til at have vores understøtningspunkter opfra for denne ligevægt under vores forsøg. Så denne ramme kan indstilles i position. Vi kan rulle hele rammen frem og tilbage på små metalhjul, og det betyder, at den understøtningsramme og også den understøtningspunkt dermed er ikke fast forbundet med vores hovedbjælke, med vores fundamentbjælke. For at man kan bevæge det lidt frem og tilbage, er der lidt luft mellem den nederste tværskårende bjælke og vores hovedbjælke. Når vi påfører belastning med vores hydraulikstempler, så løfter vi også automatisk hele vores understøtningsramme op, indtil den nederste bjælke i vores understøtningsrammer får fat på den nederste side af vores hovedbjælke, og den er dermed ligevægt i hele vores system. Hvornår vi løfter det hele op, er selvfølgelig afhængigt, hvor stort trykket er, men vi skal huske, at der kommer en punkt i vores forsøg, hvor vi løfter vores understøtningsdel op, og først derfra bevæger sig understøtningspunkter ikke mere videre, og vi er stadigvæk i ligevægt i hele vores forsøg.
Når vi kigger længs bjælken, så kan man se de elementer, jeg har snakket om før. Vi har her i forgrunden vores understøtningspunkt, og vi har her vores store 2 belastningspunkter. Det er de hydraulikstempler, som sidder inde i cylindrene, og på toppen af hvert cylinder er vores belastningshoveder, som også kan bevæge sig lidt for at tilpasse sig de belastningspunkterne, som ligger i knudepunkterne, ligesom vi antager os i vores finite elementsystem for den numeriske beregning af reaktion af vores konstruktion. Så de 2 hydraulikstempler, som nu sidder fastmonteret på vores hovedbjælke, er forbundet med vores kontrolenhed, og der kan vi styre og kontrollere, hvor stor belastning er på vores konstruktion. Og det gør vi i princip relativt simpelt. Vi har her vores store indikatorskive, som viser i procent, hvor meget vores belastning er. Igen, vi skal indstille, hvor meget 100% svarer til. Og det gør vi her på en lille viser. Jeg kommer senere tilbage på. Og styring foregår i princip, at vi har her en ventil, hvor vi kan åbne for hydraulikolie, og jo mere vi åbner, jo mere og jo hurtigere strømmer hydraulikolie ind. Det vil sige, jo stærkere og hurtigere stiger vores belastning. Og på den anden side har vi et andet ventil, hvor vi kan aflaste. Vi kan igen åbne hele hydrauliksystem, at hydraulikolie strømmer ud, og dermed kan vi aflaste vores system. Det er i princip det hele, og hele vores system bliver forsynet med hydraulik tryk i vores kompressor, som står helt til siden, og alt afhængig hvilken kompressor vi har, så er der også afhængig, hvor meget er den maksimale tryk, det vil sige 100% vi kan påføre vores system. Så nu er vi tilbage, og det, hvad jeg vil starte med, er den del, som belaster jeres konstruktion. Og det er i princip, som sagt, de elementer, som står her. Vi har på hver side de 2 understøtningsrammer, og de understøtningsrammer indeholder de 2 punkter, hvor senere, når vi presser vores konstruktion op, de 2 understøtningspunkter i vores konstruktion kommer til at hvile i. Jeg har sagt før, at på grund af vores forsøgsopstilling belaster vi vores bjælke ikke, som man ellers plejer at forestille sig det, op fra nedad, men vi presser det faktisk nedad op til. Så det vil sige, at de 2 stempler, som står i midten, det er vores belastningspunkter. Det hele skal indstilles selvfølgelig, at det passer til vores konstruktion, til vores rammestørrelse. Den er jo 3 meter lang. Men de 2 punkter er nu de 2 belastningspunkter, og som sagt, når hele rammen bliver nu presset op, så begynder det at hvile sig i de 2 understøtningspunkter. Så derfra begynder vi nu at belaste vores bjælke trinvis, så at vi kan se, hvor meget den deformerer under belastning, også at vi kan måle, hvor stor tøjningen er på forskellige steder i vores bjælke. Det første, jeg vil snakke om, det er de 2 hydraulikstempler. Som sagt, begge 2 hydraulikstempler hænger sammen i en hydrauliksystem, som sørger for, at begge stempler har altid den samme tryk. Det vil sige, at begge 2 stempler altid belastet med samme kraftkonstruktion. De 2 punkter, som nu, altså hvis det her er vores stempel, det er omkring 10 cm massiv stål, som sidder inde i en cylinder, hydraulikolie strømmer ind, og det hele bliver presset op. Hele den del kommer nu op, og på toppen af hydraulikcylinderen hviler vores belastningselement. Den er bygget, at den kan lidt bevæge sig, fordi alt afhængig hvordan den element er, vi tester, så har den mulighed for at tilpasse sig den overflade, hvor stempler begynder at røre. Som sagt, de 2 stempler er koblet til en hydrauliksystem, og den hydrauliksystem den bliver styret og kontrolleret af vores kontrolenhed. Så hvis vi går herover, så kan man se her vores styreenhed, og det hele er bygget op relativt simpelt, at vi har en ventil, hvor vi sætter hydraulikolie ind. Vi åbner det bare,
og så strømmer hydraulikolie ind. Eller vi kan i princip aflaste det med en anden ventil. Det er i princip bare 2 skruer, som man åbner og lukker. Og det er kernepunktet i at styre det. Men der kommer vi senere tilbage til, hvordan man behandler og hvordan man styrer og arbejder med her vores kontrolenhed. Jeg vil lige gå tilbage til vores forsøgsopstilling, hvor vores bjælke sidder på. Og jeg sagde, at den understøtning, der hvor bjælken nu faktisk spænder sig ind i forhold til belastning, det er de 2 understøtningspunkter her på siden. De sidder på en ramme, og det er i princip de dele her, som er relativt massiv. Men for at undgå, at de spænder vores konstruktion ind, uden at vi vil det, har de lidt luft, de har lidt spild. Så det vil sige, at når vi begynder at presse vores bjælke op, så begynder den selvfølgelig at løfte sig. Nu kommer den på et tidspunkt til at røre her vores understøtningsramme. Men når vi løfter den mere og mere op, så begynder også hele konstruktionen til at løfte sig en lille smule med, indtil den når den punkt, hvor det hele spænder sig op og er i den position, hvor vores belastning direkte møder modstand fra konstruktionen. Det er den punkt, som vi betragter som startpunkt. Det hele er lidt forbelastet, men det er fordi vi skal, køre hele forsøgsopstillingen ind i vores startposition. På grund af, at vi presser bjælken nedefra op ind i de understøtningspunkter, så er det faktisk, at vi skal bruge allerede kraft, før vi overhovedet kan komme i gang. Det vil sige, at der er allerede lidt belastning på, før vi begynder at måle, hvordan nu vores stålkonstruktion opfører sig under den yderlige belastning. Så det skal man huske, når man senere kigger på resultaterne, at der er en lille smule bevægelse i hele systemet, men hvordan det skal, analyseres, når vi kigger på resultaterne, det får vi senere i forelæsningen. Her kan man se belastning af vores bjælkekonstruktion. Stemplerne kører ned fra opad, indtil de rører vores konstruktion. Og når de rører vores bjælke, så løfter det hele bjælken op. Og så kommer også understøtningsrammerne ved enden op til at bevæge sig op, indtil de får fat ned under vores hovedbjælke. Og derfra går hele tryk og kraft fra stemplerne ind i vores konstruktion. Lad os kigge nærmere på vores kontrolenhed, hvor vi styrer belastning i vores bjælke. Der findes for det ene den store indikatorskive med viseren, som indikerer, hvor meget er vores konstruktion belastet, og det gør det med at vise, hvor meget procent af vores maksimale belastning er der på. Skiven kører fra 0 en gang rundt til 100%, og hvor meget 100% svarer til, det kan vi vælge ned på vores kontrolpanel i vores belastningsområde håndtag. Her kigger vi lidt nærmere på vores kontrolpanel, og vi har her i midten vores belastningsområde, vælge håndtag, og vi kan indstille vores maskine at 100% belastning, det er jo det, hvad vi aflæser på vores indikatorskive, svarer enten til den største tryk, vi kan sætte på, det er område 1. Hvis vi vælger område nummer 2, så vil det være mindre tryk, vi kan påføre ved 100%, og område 3, og det er her på billedet vist, det vil give den mindste tryk ved 100% belastning. Den mulighed har man brug for, fordi vi ikke kun teste en type konstruktion på bjælkemaskinen, og som sagt, det er en universel prøvemaskine, og det vil sige, at vi nogle gange har meget tunge, meget stærke dele, vi skal teste, og derfor skal vi bruge en stor kraft for at fremkalde deformation, eller vi vil helt gå op i brudområder, og nogle gange har vi nogle mindre konstruktionsdele, som er skrøbelige, eller mere skrøbelige i hvert fald, og derfor for at have en god arbejdsområde, er den maksimale tryk langt mindre, så at man ikke
ved fejltagelse kan ødelægge maskinen, eller kan ødelægge vores prøveelement direkte med det samme, så derfor har vi de 3 valgmuligheder. På højre siden af vores kontrolpanel har vi ventilet, som når vi åbner det, før at hydraulikolie strømmer ind i systemet, og jo mere vi åbner ventilet, jo hurtigere, eller jo mere hydraulikolie strømmer ind i systemet, som også betyder, at jo hurtigere stiger tryk og belastning i vores testbjælke. På den anden side har vi igen et system, som åbner for hydrauliksystemet, og det vil sige, at så snart vi åbner den ventil, så strømmer olie ud i systemet, og dermed med det samme falder os vores belastning. Og det er i princip, skal man sige, efter vi har gennemført forsøget, og vi er kommet op til den maksimale belastningssystem kan bære, så skal vi også have mulighed for at køre hele systemet igen ned igen, og det er i princip her, hvor vores aflastningsventil er for. Men også, når vi har påført for meget belastning, så kan vi justere det i princip med at åbne den ene og den anden ventil, for at have det rigtige belastningsniveau, som vi har brug for. Som sagt, den store skive, den viser fra 0 til 100% belastning af den maksimale tryk, vi kan sætte på, og det er afhængigt, som jeg sagde før, af den område, vi har valgt hele forsøgsopstillingen arbejder i. Når I kører forsøget, så skal man være opmærksom på, at hydrauliksystemet er altid en lille smule utæt. Det vil sige, at når I er nået op på en belastningsniveau, så skal I kigge på viseren, at den bliver ved belastningsniveau. Så at I muligvis skal altid have vores hydraulikventil på højre side en lille smule åben, fordi jo højere belastning er, så taber systemet en lille smule tryk, og det skal I kompensere for, og der skal I lige få en fornemmelse for, hvor meget eller hvor godt hele apparatur- og kontrolsystem kan styres. Så det næste, hvad jeg vil tale om, det er vores kontrolenhed. Så går vi her lige tilbage. Jeg sagde før, at hele systemet er i princippet bygget på, at vi har en ventil, hvor vi åbner for hydraulik, så det hele strømmer ind. Og selvfølgelig vores kompressor, som sidder her på den anden side af bæren, den fylder hele systemet mere og mere med hydraulikolie, og dermed får vi faktisk den kraft, vi har brug for at teste det, hvad nu vi gerne vil. Her den på drejeskiven, eller hvad skal man sige, her på vores viser, der kan vi aflæse, hvor meget vi belaster det. Og det er selvfølgelig meget vigtigt i forhold til, at vi sammenligner selvfølgelig belastning med det, med den reaktion, med den deformation, vores bjælke har. Så de 2 ting skal vi selvfølgelig have fuldstændig kontrol over. Fordi man kan gennemføre forskellige forsøg på sådan en universal prøvemaskine, er det muligt at vælge, hvor stor er den maksimale ydelse, kompressoren kan lægge på. Og derfor har vi her en lille, håndtag, hvor vi kan sige, at vi har her for eksempel det her i øjeblikket område 1, og det vil sige, at vi kommer op til en vis kraft. Hvis vi skifter det til for eksempel område 2, så har vi for eksempel dobbelt så meget kraft, vi kan sætte på. Hvis vi går her til område 3, så kan det være, at vi har 4 gange så meget kraft, vi kan sætte på. Alt afhængig af, hvor stiv og hvor stærk den konstruktionsdel er, vi vil teste. Så i vores tilfælde skal vi selvfølgelig tilpasse det, og vi skal altid regne om, fordi den kontrolskive bevæger sig altid fra 0 til 100%. Og det er selvfølgelig klart, at det er afhængigt af, hvilken område vi vælger at teste i. Så det vil sige, at I skal have en omregningsfaktor, eller I skal komme frem til en omregningsfaktor, hvor meget tryk svarer nu, hvor meget procent vi sidder på, og det bruger vi til at styre vores forsøg. Så den røde viser, altså vi har 2 viser her på vores forsøgsindstilling, og det er, at den sorte viser, den viser, hvor meget kraft og hvor meget tryk vi har i vores system i øjeblikket. Ja, og det er det, hvad vi kigger på, når vi åbner for ventilet, ja, og så begynder den at dreje sig langsomt. Og som jeg sagde før, at man skal lidt huske, at hele forsøgsopstillingen skal først sætte sig. Det vil sige, at vi skal faktisk løfte det hele op, at alle understøtningspunkter er nu faktisk er i kontakt med hinanden.
at den understøtningsramme er løftet op osv. osv. Og det kan man se her på vores sorte viser, hvor meget kraft der nu egentlig er inde i systemet. Så det vil sige, at vi skal være lidt forsigtige med at åbne her for hydraulikken, og vi skal se, hvor hurtigt den bevæger sig, fordi det kan være, at lige pludselig, når vores konstruktion møder modstand fra understøtningspunkter, at på grund af de pumper permanent hydraulikolie ind, at hele viseren springer og begynder at stige faktisk i at vise, hvor meget kraft vi har derinde. Og derfor skal vi være lidt forsigtige med at styre og åbne for ventilen. Det vil sige, at vi skal være i stand til at lukke ret hurtigt, eller når vi lukker for ventilen, at aflaste hele vores system, at hydraulikolie strømmer ud, og vi er i princip ved en mindre belastning. Men i bund og grund er det i princip bare de 2 skruer, vi skal være opmærksom på, og resten handler i princip om at forsigtigt øge belastning trinvis, og det er noget, som vi kommer til at gøre, for at jeres kolleger har tid nok til at aflæse, hvor meget nu det konstruktion begynder at flytte sig. Og der bruger vi nogle bestemte flytningsmåler til. En gang til. I vores forsøg belaster vi vores bjælker nedefra i knudepunkterne, og vi understøtter vores bjælker opfra i understøtningspunkterne. Formålet med hele forsøget, eller med kurset, er at sammenligne resultater fra forsøget, som vi betragter at beskrivelser, hvordan bjælken opfører sig i virkeligheden, med alle de randbetingelser i knudepunkterne, som det nu er, med vores teoretiske beregninger, som vi har gennemført med finite elementsystem og med beregningsmetoder fra Eurocode. Før vi snakker om tøjninger eller flytninger, skal vi igen huske, hvordan hele system er egentlig bygget op. Denne hovedbjælke her i vores bjælkesystem er i princip den linje, bjælken egentlig har. Den forbinder understøtningspunkt A med understøtningspunkt B på den anden side. Hele resten er i princip en underkonstruktion, en sekundærkonstruktion, som giver yderligere stivhed, som elementerne, profilerne, som ligger her i vores bjælkede linje, egentlig ikke har af sig selv. Så dermed gør den bjælken stivere, mere stabilt og også mere kraftigere i forhold til belastning, som kan påføres. Hvis vi nu kigger på flytninger, vi vil sammenligne med vores teoretiske beregninger, så har vi valgt at gøre det i 4 forskellige punkter. For at måle flytninger bruger vi mekaniske måleure, og de er monteret på den ene og på den anden side af vores bjælke. Igen, i vores verden er den øvre side af vores bjælke, hvor belastningen hviler på, og resten er den nederste del af vores bjælke, som tilhører vores sekundærkonstruktion. De første 3 punkter, hvor vi nu måler flytning, er monteret på den nederste del af vores bjælke, og dermed foroven i vores forsøgsopstilling, i 3 punkter. Det er de 3 knudepunkter i vores underkonstruktion, i vores diagonale sekundærkonstruktion. Den 4. punkt, den er på den øvre side af vores bjælke, og dermed nederst i vores forsøgsopstilling, som markerer flytning af den midtpunkt i vores hovedbjælke. For at gennemføre måling skal vi stoppe belastningsprocessen en stykke tid, og vi skal holde det ved en bestemt belastning, og den tid skal I bruge at aflæse fra måleurene, hvor stor flytning har været fra den ene belastningstrin til det næste belastningstrin. Sådan ser en måleur ud, og den fungerer i princip ligesom et normalt ur med 2 viser, hvor den første, den store viser, indikerer, hvor mange hundreddel millimeter altså vores bjælke eller vores punkt, hvor vi måler, har flyttet sig, og den indre skala, den viser, hvor mange fulde millimeter af vores konstruktion har bevæget sig. Man skal en lille smule vende sig til, hvordan man aflæser uret. Viserne står ikke altid lige på stregen, og man skal kigge på, i hvilken retning viserne drejer sig.
Hvis vi for eksempel har monteret vores måleur på den måde, at vores bjælke eller vores konstruktion bliver skubbet imod måleur, så drejer sig viserne i princip, som her i det billede, med ur. Det vil sige, at de store tal, som står her på skalaen, er i princip de tal, som indikerer i stigende grad flytning. Hvis vi har monteret måleur på den anden måde, at føleren i uret følger vores konstruktion, det vil sige, at den bevæger sig væk fra vores måleur, så er de småtal, så indikerer de småtal i stigende grad, hvor meget flytning har været. Spørgsmålet er, om den overhovedet kan bryde med det her til. Det er meget at beslutte sig, hvad man nu bruger, og hvordan skriver man flytning ned. I kursbogen findes denne blanket, som skal registrering af flytning gøre så nemt som muligt. Ideen er, at for hvert måleur, det her det er i princip for en måleur, skriver man ned, hvad den lille viser indikerer med fulde millimeter. Det her vil være den første aflæsning. Og på hvilken tal står vores store viser, det vil sige der vores startværdi i forhold til 100 millimeter. Når vi øger vores belastning, så begynder viserne at flytte sig, og vi kan beregne fra trin til trin, hvor meget viserne nu har bevæget sig. Og det er i princip det, hvad vi regner ud her i det næste del, at fra den første belastningstrin, som sagt det er vores udgangspunkt, har hele systemet, eller har måleuret her i punkt 1 bevæget sig 500 millimeter fra 70 til 75 millimeter, og har ikke, bevæget sig så meget, at også den lille viser indikerer, at vi har faktisk mere end en fuld millimeter bevæger os. Så hvert difference bliver nu skrevet mellem de forskellige belastningstrin, og når i den næste kolonne alle bliver opsummeret, så er det, at her til sidst står den overordnede flytning, den punkt har udført under hele belastningsforløb. Belastningen bliver registreret her i den første del. Som sagt, vi aflæser vores belastning i procent, og så skal vi senere omregne, hvor meget procent svarer til kilonewton belastning her i vores knudepunkterne heroppe. Så hvis I kigger lidt på, hvad ideen er, så burde det egentlig ikke være et stort problem at skrive de ting ned, men meget vigtigt er, og jeg kan ikke sige det tit nok, at I skal koncentrere jer på, hvordan måleur fungerer, og hvordan I aflæser det. Og så snart I har besluttet jer, hvordan I vil skrive det ned, så skal I bare bibeholde det. Og det er også en god idé, at det ikke kun én person, som aflæser, men muligvis 2 eller 3, så at de i hvert fald har en sikkerhed, at hvis nogen aflæser forkert, eller hopper en måling over, så at de har i hvert fald 1 eller 2 backup aflæsninger, som I senere kan sammenligne, så har I en større sikkerhed, at I har nogle gode målinger efter I har gennemført forsøget, og så gør det også nemmere med at analysere og rapportere resultatet. Bortset fra flytninger vil vi også kigge på tøjninger. Og tøjninger giver os en idé om, hvor store spændinger er i vores system, og dermed også, hvor store kræfterne er i vores forskellige systemer. Vi måler tøjninger på 5 forskellige steder i vores system. Og for at måle tøjninger, så bruger vi noget, som man kalder strain gauges og tøjningsmåler, som registrerer, hvor meget metallet eller materialet bliver presset sammen eller trukket i længden. Alle signaler bliver
logget, bliver registreret, bliver automatisk målet i vores login-computer. Det vil sige, at det behøver ikke at aflæse under forsøget. I skal bare sikre jer, at computeren kører, og programmet er startet, og så får I i princippet måledataerne med til at analysere tøjningerne efter forsøget i analysen. Tøjningsmåler eller strain gauges er i princippet små klistremærker, som er limet på overfladen af vores konstruktionselementerne. Og når vi kigger lidt nærmere på, så består vores tøjningsmåler eller strain gauges i princippet af nogle små ledninger, som er ligesom en radiator i sådan nogle meanderagtig geometri, limet nu på overfladen. Og nu kan man forestille sig, når den klistremærke eller de små ledninger bliver trukket i længden eller bliver presset sammen, så forandrer sig den elektriske modstand i de små ledninger, og den forandring i elektriske modstand, den bliver registreret af vores computer og bliver fortolket eller omregnet i tøjninger. Tøjning og spænding er koblet sammen gennem elasticitetsmodulen. Det er det Hooke's lov, som står bag det hele. Det vil sige, at når vi kender vores tøjning, så kan vi regne om, hvor stor er spænding i vores konstruktionselement, i hvert fald i den position af vores konstruktionselement. Hvis vi vil sammenligne det igen med vores finite elementsystem, så kan vi jo regne om kræfterne, som vi nu har regnet ud, er i forskellige konstruktionselementer, og når vi bruger vores tværsnitsareal, så kan vi regne om, hvor stor er spænding i vores konstruktionselement, i den position, hvor vi i forsøget måler tøjning. På den måde kan vi sammenligne tøjning eller spænding fra forsøget med resultater fra vores finite elementberegning. Hvert signal fra vores tøjningsmåler kommer her på venstre side ind som en individuelt signal i vores datalogger. Her kan man se på skærm, at hvert signal bliver afspejlet som en tidsserie, og her kan man godt se de forskellige tidstrin, som vi har gennemført. Det vil sige, at vi øger vores belastning, og så holder vi vores belastningsniveau. Det er den tid, hvor I aflæser flytningsmålerne, og efter I er færdige med flytningsmåling, så kan vi videre til det næste belastningstrin, og så gentager sig proceduren med at aflæse flytningsmåler osv., indtil vi er kørt hele vejen gennem, ikke indtil hele systemet falder sammen, men at vi har flere forskellige aflæsninger for at undersøge, hvor meget flytning eller belastning og flytning og spænding hænger sammen. Så når I bruger måledataerne fra vores forsøg, så er her en graf over tid. Som jeg sagde før, her kan man se de forskellige belastningstrin. Det vil sige, at her starter vi med vores forsøg, og så øger vi vores belastning, og så holder vi en stykke tid, mens vi aflæser flytningsmåler, og så går vi trinvis videre. Og den måde, der bliver beregnet på, er, at når vi har positive tal, så er det, at vi har træk i vores system, og når vi har negative tal i tøjning, så har vi tryk. Det kommer lidt an på, hvordan vi regner det om. Det kan nogle gange skiftet, men generelt er ideen, at på den måde kan vi følge, hvor er tryk og træk i systemet, og vi kan se, hvordan de forskellige steder eller positioner bliver mere og mere belastet, eller strækker sig mere og mere i afhængighed af vores belastning. Hvis vi nu går videre og sammenligner vores tøjning med vores belastning, så ændrer sig grafen. Det vil sige, at her er hvert eneste tøjningsmåling, jeg har, eller I får, er sammenlignet eller plottet over den belastning, vi har påført. Og i en lineær system, og det er det, hvad vi antager, vi har, så burde det være sammenhæng mellem flytning, eller tøjning, eller spænding,
og belastning være lineær. Og det er det, hvad den graf her viser. Hvis vi igen kigger på de forskellige kanaler eller punkter, så opfører sig vores spænding, eller vores tøjning i vores tilfælde, fuldstændig lineær følger den af med vores belastning. Så det vil sige, at hvis det er lineær, så kan vi også lige så godt sige, at det er kun en faktor mellem de forskellige belastningspunkter, som giver den tilsvarende tøjning. Og det er det, hvad man kan gøre, hvis man nu plotter den forholdstal mellem tøjning og belastning over de forskellige belastningstrin. Og det er i princip det, hvad den sidste graf viser. Her har vi i princip regnet ud, at vi har forholdt af belastning til vores spænding. Her har jeg regnet det om i spænding, men i princip kan man også gøre det med tøjning. Og der kan man sige, at den forhold er på grund af den lineære karakter i princip mere eller mindre lineær. I starten af vores belastning, for eksempel her i den signal, kan man se, at der forandrer sig lidt forholdet, indtil den bliver mere eller mindre konstant, som den er her på alle andre signaler, allerede relativt direkte fra starten. Og det har noget med at gøre, at vores system har brug for at sætte sig, for at strække sig. Der er nogle skruebolter, som først skal sætte sig ordentligt i skruehullet, eller det kommer an på, hvor den hele system er samlet i samlingspunkterne. Det vil sige, at vi har i starten alligevel en vis ikke-linearitet, og først når vi kommer op til belastning, så opfører sig vores konstruktion mere eller mindre lineær. Det er noget, som I skal komme frem til, som I skal vise, som I skal analysere med de resultater og de måledata I får fra tøjningsmåling fra jeres forsøg. En ting, som er vigtigt at huske, når vi arbejder i en laboratorie, er sikkerhed. Der er en grundregel, når vi arbejder her på byg i vores forsøgshallen, og vi arbejder med større elementer, det kan man sige, vores bjælker allerede er. Når vi skal sætte dem på vores forsøgsindstilling, eller vi skal skifte det osv., er, at så skal vi have hjelm på, og vi skal have sikkerhedssko på. Der er ikke noget at diskutere om, når man kan være forskellige meninger om, hvordan det ser ud, men så den er det bare, det er den grundregel i sikkerhed, og så snart man arbejder her i den strukturelle laboratoriet her i vores forsøgshalle, så er det noget, som vi skal have på. Så derfor husk det, når I kommer til jeres forsøg, at I skal hente hjelm og sikkerhedssko, sæt dem på. Som sagt, når vi ikke arbejder med kran, for eksempel som nu, behøver vi ikke at have hjelm på, altså man kan også godt gå ind i hallen uden hjelm, men så snart vi begynder at flytte på nogle store ting, er det bare noget, som er grundkrav. Så, det var det sidste, som jeg har her til introduktionsvideo til forsøget, eller til den del af bjælkeforsøg, kurset, som omhandler forsøget. Så, og vi ses næste gang, når I kommer herned for at gennemføre jeres egen forsøg. Farvel så længe.